denne hadith har jeg valgt at se bort fra dommedag og profeter og sådan nogle ting. Jeg vil gerne snakke om, hvordan ikke-muslimer ser på os, men hvordan vi virkelig er. Fordi mange ikke-muslimer, de bryder sig ikke om os muslimer. Der må selvfølgelig være en grund til det. Mit gæt, det er vores opførsel. Og jeg vil gerne give dem ret i, men det er altså ikke rigtig muslimer, der laver kriminalitet og undertrykker andre. Fordi i islam må vi undertrykke andre og lave kriminalitet. Det er en stærk synd hos islam. Men det er selvfølgelig også okay, at de ikke prøver sig om os. Men jeg synes, det er lidt det er unfair, at de danskere siger, at vi hader dem. Fordi at had, det er også en af de største synder i islam, at hade. Fordi man må ikke hade nogen. Men du er da forpligtet til at elske alle, eller elske nogen. Ja, selvfølgelig er du forpligtet til at elske profeterne og Gud. Men bare ikke hade. Ja. Så vi hader ikke nogen. Og hvis I tror, at der er nogle muslimer, som hader jer, som er jer, så er det selvfølgelig ikke rigtig muslimer. Igen. Og så er der også noget, der gør mig virkelig vred. Og det er, at ikke-muslimer siger, at vi ikke accepterer andres religioner. Nu vil jeg gerne have, at I skal trykke den her video på pause, og så gå ned i beskrivelser, og så finde en video dernede, eller et link, og så lige kigge på den her video, og så prøv at komme tilbage til mig, fordi jeg skal snakke om den video. Okay. Fortæl mig nu, hvem der ikke accepterer andres religioner. Manden beder til hans Gud. Der er selvfølgelig ret til, at alle har ret til at have sine holdninger og meninger og tro, hvad de vil. Og der er selvfølgelig ikke været, ja. Og de der gjorde det, dem der gjorde det, jeg synes faktisk, det er meget beskidt af dem, og jeg synes, de skulle skamme sig virkelig meget. Manden beder til sin Gud, det er latterligt, at de begynder at råbe mærkelige ting, og begynder at kaste kors ned foran ham, mens han beder. Og jeg mener selvfølgelig ikke, at det alle kristne er sådan, bare fordi en eller flere personer har gjort noget dumt, så betyder det ikke, at alle kristne er lige så dumme. For man skal ikke bedømme andre, bare fordi en har dømt sig eller flere. Men desværre har mange ikke-muslimer gjort det imod os muslimer. Når for eksempel en ikke-muslim, han ser en muslimsk mand med skæg eller fuldskæg, og så påklædt som mig, så tænker de hurtigt, terrorist. Og nej, han er ikke terrorist, fordi I har ikke snakket med ham, I har ikke været over at snakke med ham, og så har han sagt til jer, at han er terrorist. Det har han ikke. Det er fordi, I har hørt løgnehistorier om Osama bin Laden og Saddam Hussein, og det får jeg til at tro, at alle mænd, eller muslimske mænd med fuldskæg, er terrorister. Men jeg har blot kun 5 år. Ingen er bedre end andre. Ingen. Og nu vil jeg gerne over til et helt andet emne, eller ikke helt andet emne, men et andet emne. Det er om det med Jesus er Guds søn. Det får mig lidt til at blive lidt forvirret. Men jeg selvfølgelig respekterer, at jeg har den holdning og tror på det. Men jeg havde en diskussion her forleden dag med en troende mand, dansker, kristen. Og jeg spurgte ham, hvem tilbeder du? Så han, Jesus, Guds søn. Så spurgte jeg, jeg vil gerne lige understrege, at vi muslimer også tror på Jesus, men vi tror bare ikke, at historien er, at Jesus er Guds søn. Ja. Måden det skete på, det var, at Allah, han sendte en sjæl ned til Jesus mor, og Jesus mor var jo ikke gift eller noget. Men det var selvfølgelig Guds vilje, at han sendte en sjæl ned til hende, og ud af det fik hun Jesus. Men efter han sagde til mig, at han tilbeder Jesus Guds søn, så spurgte jeg ham, da Jesus blev korsfæstet, hvorfor råbte han så, Ila, Ila, min herre, hvorfor har du forladt mig? Hvordan
Altså, hvordan kan han være Gud, når han selv kalder på Gud? Og da jeg spurgte ham det her spørgsmål, så blev han sådan lidt forvirret. Så jeg tror, at han havde rigtig svaret til det. Og som sagt, han var troende. Men jeg vil gerne lige sige, at hvis I har svaret til det, så vil jeg bede jer om at skrive det ned i kommentarer. Fordi jeg mener ikke, at nej, jeg gider ikke sige for meget, fordi... Men skriv det venligst ned i kommentarer, hvis I har løsning på det. Eller ikke løsning, men svaret på det. Og så vil jeg gerne over til islam igen. Og det er samme emne. Det med Jesus er Guds søn, som kristne tror på. Men Allah, subhanahu wa ta'ala, han sendte en vers ned til profeten Muhammed. Og i den vers sagde han, A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Jeg oversætter til dansk. I Allah, den nådige, den barmhjertiges navn, fortsæt med at forkynde. Du troende, han Allah er den eneste. Allah er den uafhængige af hvem afhænger. Nej, af hvem alt afhænger. Han avler ikke, ej heller er han født. Og ingen er hans lige. Jeg tager lige det med, han avler ikke, ej heller er han født. Han avler ikke, det vil sige, at Allah, han har ikke nogen børn, eller flere. Og ej heller er han født. Gud er ikke født. Og ingen er hans lige. Det vil sige, at ingen er hans lige, altså der er ikke nogen, der kan sammenlignes med Gud. Altså, det ville være lidt tåbeligt, hvis der var to guder. For det, altså hvis man tænker over det, så kan der ikke være to guder. For det vil faktisk ikke give nogen mening. Ja. Men tænk over det, jeg sagde, og husk, hvis I har svaret det med Jesus, så please skriv det ned i kommentarer, og lad være med at begynde at sige, at jeg ikke accepterer andres religioner, for det gør jeg virkelig. Jeg accepterer fuldt ud, at jeg er kristen og tror på det. Og jeg håber også, at jeg accepterer, at jeg er muslim og tror ikke, og jeg tror på det. Men ja, det var faktisk alt for mig, og også bare lige en sidste ting, og hvis I har spørgsmål eller noget som helst, så skriv det venligst ned i kommentarer, ellers så kan I også skrive det til mig over Facebook. Jeg hedder Hamudi Valdez Fayoumi. Det er et svært navn, men jeg skal nok skrive det ned i kommentarer. Tak, og salam alaikum. Fred være med jer alle sammen.